Ja, så vi har doping med anabole og androgene steroider, som man også kalder AAS. Og vores underspørgsmål er, hvordan foregår sædproduktion, og hvordan påvirker AAS denne proces? Start med at snakke om, hvad er spermatogenese. Og det er ligesom noget, der foregår i testiklernes snudede sædkanaler. Det er dannelsen af sædceller. Og i de snudede sædkanaler, der deler stamceller sig og udvikler sig til modne sædceller. Og processen den kræver både sådan nogle støtteceller, der sidder i testiklerne, og så er det vigtigt, at der er en stabil hormonal regulering. Der kan man se på figuren, hvor sædkanalen er, og hvor bihastilerne er, og det viser ligesom, du ved, anatomien på det her. Og så og dannes i sædkanalen. Så kan vi også se på den anden figur her, hvordan at stamcellerne, hvor de sidder, og så deler de sig. Og så kommer der en Sertoli-celle, der går ind og danner det her. Og så kan vi se inde i selve sædcellen, hvordan der er testosteron, og der er LH i testosteronen. Nu skal vi kigge lidt på den hormonale regulering. Fordi sædproduktionen styres af hormoner. Det man kalder en hormonakse mellem hypotalamus, hypofysen og testiklerne. Og hypotalamus, det er et stof, som jeg skal se på figuren, der frigiver GnRH. Og GnRH, det får hypofysen, som er den næste step i figuren. Det får hypofysen til at udskille LH og FSH, som er to andre hormoner. Og LH, det stimulerer Leydig-cellerne til den testosteron. Så det så stof sender ligesom et signal til kroppen, om det skal danne testosteron. Mens at FSH, det virker på Sertoli-cellerne, som støtter udviklingen af sædceller. Det er de her to hormoner, de gør. Og i den regulering, så falder sædproduktionen, hvis de her, de ikke er der. Vi kan se her på figuren før, hvordan et LH går ind, og så bliver der dannet testosteron. Ja. Så vi kigger på, hvad er ASS? ASS, det er syntetiske steroider, der danner testosteron. Eller kan have lignende virkning. Det er anabolt steroider, altså det er muskelopbyggende. De kan også være androgene, altså være med mandliggørende. Man får mere skæg. Man kan få en dybere stemme og sådan noget. Man bruger typisk for større muskler, styrke, udseende og præstationer. Det er meget typisk både i bodybuilding sammenhæng og vægtløfter sammenhæng og altså mere normaliseret i en daglig sammenhæng, hvis man bare gerne vil blive stor og stærk og flot. Så vælger nogen at tage AAS. Så motiverne handler ikke kun om sport. AAS bruges også i fitnessmiljøer og blandt motionsbrugere. Og for nogen handler det om præstation, og for andre om kropsidealer. Så er der noget med selvtillid eller ønsket om et mere muskuløst udseende. Hvordan påvirker AAS kroppens egen hormonproduktion? Så når man tager AAS udefra, tror kroppen, at der allerede er nok testosteron, og derfor dæmpes hormonaksen via negativ feedback. Så hypotalamus og hypofysen sender færre signaler, så niveauerne af LH og FSH falder. Det betyder, at testiklerne producerer mindre af deres eget testosteron, og det kan føre til testiklerne ligesom bliver skrumpet. Så hvordan påvirker AAS sædproduktionen? Så selvom der kan være meget testosteron i blodet, er det ikke det samme som den normale sædproduktion. Testiklerne skal have deres eget
deres egen lokale testosteronproduktion og FSH-simulation for at opretholde spermatogenesen. Og når AAS undertrykker LH og FSH, hæmmes sædproduktionen, og man kan få nedsat fertilitet eller blive infertil. Så vi kommer frem til bivirkninger. Og her har vi blandt andet infertilitet og hypogonadisme, glykomasti, akne, leverskader, hjertekarrisiko, psykiske bivirkninger, blandt andet aggression, humørsvingninger, depression og så til sidst afhængighed. Bivirkninger er brede og kan ramme både krop og psyke. Ugeskrift for læger fremhæver blandt andet hypogonadisme, infertilitet, gynækomasti og akne samt psykiske bivirkninger. Der er også øget risiko for hjertekarsygdom og andre alvorlige helbredsproblemer. Udbredelsen af AAS er ikke kun et dopingproblem i elitesporten, og Antidoping Danmark peger på, at motionsdoping er et stort problem, især i for eksempel fitnessmiljøer og motionsmiljøer. Og en nyere dansk oversigtsartikel oplyser, at international livstidsprævalens er anslået til op til 6,4% hos mænd og 1,6% hos kvinder. I forhold til sundhedsmæssige og etiske aspekter. Sundhedsmæssigt er AAS problematisk, fordi at det kan skade både fertilitet og hormonsystem, hjerte og din psyke. Og etisk er det et problem i sport, fordi det giver en kunstig fordel, men der er også et bredere etisk problem i fitnesskulturen, hvor idealer om krop og præcision kan presse unge til at bruge de her stoffer. Men samtidig er det i Danmark ulovligt at købe dopingmidler uden en recept for en henvisning fra lægen og Lægemiddelstyrelsen. Så har vi vores konklusion, og konklusionen er, at sædproduktion er afhængig af den her fine hormonelle balance mellem hypoplasmus og hypofysen og testiklerne, og AAS forstyrrer den her balance ved negativ feedback, så kroppens egen testosteron og sædproduktion den falder på grund af det her steroider. Og derfor kan AAS give både fertilitetsproblemer og en række meget alvorlige bivirkninger og etiske problemer.